Hej og velkommen til Nærgaard Biler. Det her det er en lidt anderledes start, end jeg havde forventet, men det er på grund af, at jeg har valgt at dele videoen op i 2. Det her det er del 2, så derfor hop ind og se videoen før den her, så I kan se, hvordan det hele det handler om, og hvordan det hele det starter. Så det her det er del 2, og god fornøjelse med at se videoen, hvad jeg synes omkring Polestar 2 versus Tesla Model 3 Highland. Hej. Velkommen herinde bag rattet i Tesla, som den første, og så tager vi Polestaren bagefter. Jamen, hvordan kører den? Altså en ting, jeg synes, der er smart i den her. Der er ikke nogen gearvælger som sådan, det sidder i skærmen, men bilen er intelligent, hvis du slår det til. Det vil så sige, at hvis du for eksempel bakker op til noget, så ved bilen automatisk, du kan ikke bakke videre, fordi så ødelægger du bilen. Så den sætter sig selv i gear foran. Og det samme, når du drejer på rattet, og sådan nogle ting og sager, altså når du kører ind og ud og sådan nogle ting og sager, så virker den bare fantastisk godt. Ej, jeg skal altså lige køle ned her. Her er godt nok varmt. Ja, bilen har i den nye model her køling i sædet, som er fantastisk lækkert. Ja. Hvordan kører bilen? Jeg synes, den kører virkelig, virkelig lækkert. Min egen bil her, Teslaen. Og det gør den virkelig, fordi den har fået den nye undervogn, der gør, at den er meget mere blød og nye. Jeg ved ikke, om det er bøsninger, de siger, de har sat noget gummi ind imellem, så det er lidt mere blødt at køre i. Der er en lille smule vejstøj i de her dæk her, men den har akustiske ruder hele vejen rundt, det vil sige, at den har dobbeltlagsruder i alle ruderne. Selv forruden, glastagen, bagruderne, alle sideruder. Det vil sige, at man ikke kan høre den så meget. Ellers så synes jeg, at den kører virkelig godt. Det er meget lidt, man kan høre elmotoren, både når du accelererer og når bilen regenererer. Altså det vil sige det her one pedal drive. Det kan jeg godt lide i Polestaren, at du kan slå det fra, hvis du ønsker ikke at køre med det. Det kan du ikke i den her bil her. Der er det som standard hele vejen igennem. Det er sådan lidt synes jeg lidt. Men det er jo igen, hvad man selv synes. Det samme med fartalarmen i den bil her. Den er også nem. Det vil sige det her med praktisk bilen er. Det er et enkelt tryk på skærmen, så den lyder løs. Men udover det, bilen ligger perfekt på vejen. Man kan godt mærke, at det er et sportsundervogn, og det er det stadigvæk. Du kan godt mærke humpler, og du kan mærke huller i vejen, og du kan høre det, og sådan nogle ting og sager, men det er ikke en ting, der generer, synes jeg. Bilen kører fantastisk godt, ligger rigtig godt på vejen, har et godt, hvad kan man kalde det, feeling imellem rattet og dækkene, når du drejer, og sådan nogle ting og sager der. Og så er den bare let kørende. Assistenssystemerne her i bilen, med læben at kende. Der er nogle opbremsninger, men jeg synes ikke, det er så mange, som så mange andre, de snakker om. Vi kører på motorvejen for eksempel, og jeg har kørt med det her, hvad hedder det, Teslas autopilot, eller kan man kalde det. Stort set hele vejen. Undtagen, der har været ekstremt meget kø, der vælger jeg ikke at gøre det. Og det er på grund af, at vi skal dreje så meget, og der er gule striber, og der er meget smalt, og sådan ting jeg siger. Det havde jeg ikke gjort, uanset hvilken bil det er, så ville jeg helst selv have herredømmet over bilen. Men hvis man slår det til, og du skal ud af det igen, så er det meget hårdt ud og tage ud af det. Ikke en ting, der generer, men den kører fantastisk godt, og du skal selvfølgelig holde på rattet, men jeg holder bare 3 fingre i bunden af rattet. Den har ikke pulssensor i rattet, det vil så sige, at den skal mærke et vrid i rattet. Men når jeg holder her, så er min hånd sådan lidt tung i rattet, så den føles som om jeg er der, og den siger ingenting hver gang. For eksempel nu kommer der et stykke med en smal vej her, og nu kan bilen... Nu synes den, at nu er vi i England. Nu vælger den at tage over i højre side, venstre side af vejen. Det er sådan, ja, nu ved jeg ikke hvordan. Nu vil den selvfølgelig ikke lige registrere. Det vil den heller ikke. Så vil den. Men ja, vi kører på en lille bitte snollet vej, hvor der næsten ikke er nogen striber på vejen, så jeg kan godt forstå, at den er sådan lidt uhandig. Men jeg synes faktisk, det fungerer fint til mit behov. Og det
Det tror jeg også, det vi gør til rigtig mange andre mennesker. Men ellers så aktiverer den her Cooling Assistant ret tit, og det sætter den farten ned, og så sådan, wow. Også selvom, at det ikke er ret meget, at vejen drejer for eksempel. Vi kommer op her lige om lidt i et sving, og der vil jeg også prøve med Polestarens assistenssystemer, om de kan finde ud af det, eller om jeg selv skal gribe ind. Men lad os se, om den gør det. Det her lige om et par 100 meter, skulle jeg sige. Så, nu sætter den farten ned. Hvad gør den? Cooling Assistant aktiv. Det ved den ikke. Det var også et meget, meget hårdt sving. Næsten 90 grader sving, så det kan jeg også godt forstå. Men den så svingen. Den valgte ikke bare at fortsætte. Det vil jeg sige. Det synes jeg er fint. Den så det. Så lad os hoppe over i Polestaren, og så se, hvordan den bil den kører, i stedet for Tesla her. Jamen, velkommen over i Polestaren her. Jamen, hvordan kører den bil her? Den er markant anderledes i forhold til Teslaen for pokkerne. Nu er det, jeg snakker om, at bilen er nem at køre. Den er nem at køre i forbindelse med det der, at der er ikke gearvælgen sidder, hvor den sidder, blinkerarmen sidder, hvor den sidder, og sådan nogle ting, jeg sagde der. Og den er ekstremt nem at køre i. Fartalarmen i den bil her er lige så nem som Teslaens. Der har altid været i Polestaren her, at den venstre knap over ved fartpiloten ikke har sådan rigtig været til noget. Det er den nu. Du trykker på den, og så holder du den inde. Så er den slået fra. Fantastisk nemt. Virkelig. Altså, jeg synes, at den bil her er en bil, man tager på. Bilen er meget stor udvendig, men føles ekstremt lille indvendig. Som virkelig ekstremt. Bilen, jeg synes, når man kører her, sidespejlene sidder meget tæt. De er lige der, lige ved siden af en. Som gør, at når man skal kigge, vil man gerne kigge en lille smule længere frem, men du skal kigge helt herude for at se i sidespejlene. Bilen er markant mindre støjsvag, det vil sige, at den larmer markant mere. Jeg synes ikke, der er så meget vindstøj i bilen, men til gengæld er der ekstremt meget dækstøj i bilen, og elmotorerne larmer helt vildt. Helt vildt. Og det synes jeg er så ærgerligt, at de larmer på den måde, de gør. Jeg aner ikke, om I kan høre det, men hvis man giver den gas. Det er helt vildt, den larmer. Og det synes jeg faktisk er... Det er ikke irriterende. Men du har bare den konstante lyd, som en elmotor nu giver. Lad os prøve at køre ned. Det tager lige noget tid. Det tager måske lige 5 minutter, men det klipper jo selvfølgelig bare lige ud. For at komme ned til stedet, hvor vi prøvede med Teslaen, om hvordan fartpiloten skulle jeg sige, hvordan den selvkørende funktion i bilen her, den fungerer. Den fungerer fint her. Du har ikke opbremsninger, synes jeg, på motorvejen. Der er ingen problemer der. Jeg kan godt have tendens til at synes, at bilen slinger en lille smule, som om den er lidt usikker på, hvordan den skal være inden for stregerne, når du kører. Og det er det eneste, jeg synes, der er Teslaen stålfast og holder sig lige midt. Hele vejen igennem. Så kører bilen selv her. Den holder sig i hvert fald inden for striberne her. Ganske fint. Ganske fint. Der er ikke noget negativt der, synes jeg, overhovedet. Jeg vil selvfølgelig gerne have, at jeg skal tage rattet her. Noget, jeg synes, at jeg godt kan lide ved Teslaen, det er, at du kan se de andre biler. Bilen har set de andre biler. Du kan se, at bilen har set striberne, sidevejene og mennesker og sådan noget den stil. Det synes jeg er så fedt. Her der kan du se, om bilen har set noget som helst. Ingenting.
Så det synes jeg, det giver en lidt mere, hvad hedder sådan noget, at man stoler på det, fordi man kan se, hvad bilen har set. For eksempel, nu er det pludselig, uden den siger noget, så holdt den op med at fungere, med at den ikke kan se striberne. Skal man så aktivere det igen, eller hvad? Autopiloten. Men den vil ikke finde striben nu. Og striben er tydelig. Sæt den til det igen. Fartpilot. Nej, den vil sgu ikke. Hvor fanden vil den ikke det? Ja. Nå. Så er det lige før, vi ikke kan teste det dernede, fordi den vil ikke finde striben. Hvorfor vil den ikke det? Det var det irriterende. Nej, det vil den sgu ikke. Nå. Vi kan ikke til at svinge hernede, fordi den vil ikke finde striben nu lige pludselig. Striben er ellers meget tydelig, men til gengæld så er der kun én stribe her. Der er kun en midter, der er ikke ude i siden, og det er derfor, det ikke fungerer, måske. Men det er sådan lidt ærgerligt. Men sådan er det. Vi kommer i hvert fald til det voldsomme sving her. Jeg er spændende, om bilen har lyst til at bremse ned, eller om den vil fortsætte. Den fortsætter simpelthen bare, må man sige. Nå. Jamen lad os op over og kigge på, hvordan bilen den kører. Bilen den kører faktisk rigtig godt, og det gør begge to. Det vil så sige, at køreassistenterne er faktisk meget specielle begge to. Teslaen kan jo godt lide at holde fast i rattet noget mere. Det vil så sige, når du skal slå den fra overtag, så har den den nøg der, fordi den låser nærmest rattet. Det gør den ikke i den her. Der er den markant blødere. Til gengæld, så kunne den ikke se striberne. Den kunne finde ud af de striber her i forhold til, hvad Teslaen kunne. Den så ikke svinget, som Teslaen gjorde. Så jeg synes faktisk, at Teslaen vinder over assistenssystemerne her. Det gør den også på motorvejen. Polestaren har meget usikkerhed, om den vil til siderne, eller om den vil blive i midten på det. Og det går vi så over til og siger, hvad vi synes omkring bilen er bygget af. Der er meget mere plastik i den her. Jeg synes faktisk, det er ærgerligt, at bilen koster, hvis man har Cirrus det samme i Teslaen og Polestaren, at den koster 100.000 kroner mere for en bil, der er mindre bagagerum. Den er meget mere plastik i sig. Den er meget mere støj. Der er meget mere kabinestøj i den. Så jeg synes virkelig, at hvis den er ved 100.000 kroner mindre i prismæssigt, så har folk valgt den meget mere i forhold til Teslaen har. Jeg kan også godt lide, at Teslaen det er alt i udstyr. Uanset hvilken model du køber, den billige eller den dyre, du får alt med. Varme sæderne, kølige sæderne, adaptiv, fartpilot, du får køreassistenterne, du får varme og kølige sæderne, du får simpelthen alt. Det her det er tilvalgspakker, den her. Jeg synes, det er ærgerligt med alle de der tilvalgspakker. Der vil jeg sgu hellere have, at det bare er nemt. Du går ind og bestiller den på nettet, færdig slut. Du skal ikke vælge dit, dat. Og hvis du har glemt en pakke, så er du på røven. Så det går vi over til, hvordan bilen... Nu har vi valgt designsmæssigt, køreegenskaberne, hvordan den... hvad kan man kalde sådan noget... den er bygget. Der synes jeg igen, Teslaen vinder. Teslaen vinder helt klart på kvaliteten i den bil her. Det må man sige. Så alt i alt... 2 fantastiske biler, kører fantastisk godt begge to. Men jeg synes bare, det er lidt ærgerligt, at den her den er for dyr. Det er en kanonfed bil, den er bare alt for dyr. Så derfor, det er selvfølgelig jeg selv, der skal synes, men jeg synes helt klart, at Teslaen den vinder på den lange bane. Men om den gør det på kvaliteten og sådan nogle ting og sager der, på den lange bane, om den her den er bedre bygget med undervognen og med synsmæssigt og den stil der. Nu når Teslaen jo ikke skal til service, siger de. Selvfølgelig skal en bil til service jo. En anden ting, der faktisk går lidt, den har kun 2 års garanti. 2 års fabriknys garanti. Uanset hvor mange kilometer, tænker jeg ikke, men 2 år. Teslaen har 4 år, 80.000. 2 år, det er simpelthen for lidt. Det er alt for lidt. 8 år på batteriet begge to. Der er det 160.000 km, hvis det er, hvad der kommer først. Og Teslaen, det står lige, men det er også 8 år, men jeg mener, det er 170.000 km, hvis jeg husker helt rigtigt. Det er jo som standard, som mange andre biler har. Men til gengæld 2 års fabriknys garanti på sådan en bil her, det er simpelthen for lidt. Det er alt for lidt. Det kan Polestar godt nok lige
blive lidt bedre og røre op til de 4-5 år, hvor meget det nu er til mange andre, de har. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du har set med på den her video her. Og tusind tak, fordi Polestar vil låne mig bilen her i hele 14 dage, hvor min familie og jeg har kørt fra Fynsland og helt vejen herop til Lønstrup. Vi lavede jo kun én gang på turen, og det var faktisk ikke en nødvendighed. Det var mere fordi, at jeg ved heroppe i Lønstrup og ved Hjørring, der er rigtig mange ladere, men hvis man gerne vil prøve at gøre det så billigt som muligt, nu man har et Clever abonnement for eksempel, så blev jeg enig om, det er skidesmart, at for eksempel ved Teslaen her, der kan man jo bare sætte den procent, man ønsker at have på bilen, når man kommer frem. Og det gør jo, at det er ekstremt smart, og vi kørte jo ind på EV-ladere, hvor vi bare satte den til. De var forvarmet det hele, fordi vi har navigeret til laderen. Og det gør jo, at bilen er færdig på ekstremt kort tid. Vi har ladet op til næsten 100% på begge bilerne. Og hvad nåede vi frem til EV? Jeg mener, jeg nåede frem i mit Tesla til nogle 30%, hvor Polestar nåede frem til nogle 40%, fordi den har det her større batteri. Den har jo omkring de der 79 kWh batteri, hvor min egen bil har 60. Så det er jo noget større, men til gengæld så har den også et større forbrug, fordi den har 2 elmotorer. Til gengæld så er Polestar så smart, at de har endelig fået lavet i de nye modeller med, at det er en permanent magnetmotor på bagakslen og en induktionsmotor på forakslen. Og det gør, at den kan koble den forreste elmotor fra, så forbruget falder. Fantastisk, fordi den gamle havde ekstremt mange kilowatt, den brugte, når den kørte. Ekstremt højt forbrug. Men jeg siger tusind tak, fordi I vil se med på den her video her, og tusind tak, fordi I følger min kanal. Like, subscribe, kommenter, del den, giv den noget kærlighed, gør hvad lige I har lyst til. Bare det er positivt i kommentarfeltet selvfølgelig. Så jeg vil sige tusind tak for den her gang her, og vi ses i hvert fald i min næste video. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej!